Quality.
Rigtig fint. Han var med mig hele vejen, og der var fut i, eller der var fart over feltet, og jeg synes det gik rigtig godt. Jeg fik vist alle gangarterne. Jeg viste ikke pas, men det var helt med vilje. Det synes jeg, vi skal gemme til senere på sæsonen eller til næste år, afhængig af, hvordan han udvikler sig. Han var selvfølgelig lidt overvældet, og der var tempo på, og han ville gerne fremad. Man kunne godt mærke, at han blev tændt af stemningen og folk, der hujede, men han kunne sagtens kapere det, og han bevarede fatningen, og jeg havde kontakt til ham hele tiden. Han lyttede på mig hele vejen, så jeg var meget tilfreds med hvordan han var og hvordan han responderede. Jeg synes, han klarede det flot. Det er en overvældende situation for sådan en ung hest, så jeg synes, han klarede det rigtig, rigtig flot. Jeg er meget tilfreds med ham. Ja, jeg synes, det var skønt. Jeg blev helt rørt over folk, der var klappet og hudet, og jeg synes, det var rigtig, rigtig godt at være tilbage og være med på det her niveau. Det synes jeg er rigtig rart. Planen er, at jeg skal træne ham fortsat frem mod konkurrencesæsonen, og så skal han deltage i udvalgte stævner, blandt andet bededag og nogle internationale stævner også. Og så håber vi, at vi kvalificerer os til at ride DM, og så må vi se, hvordan og hvorledes det går der. Men der er nogle udvalgte stævner hen over sæsonen. Race to Norway, 2009, the winner of the snow show, race to Norway, 2009, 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
Hun har 11